en tur ned ad mindernes blå korridor. En tur. Komma. Ned ad mindernes blå korridor. Anna. Anna var bare 17 år. Bare 17 år i tankerne. I virkeligheden var hun 82. Men som hun stod der, sit røde hår, sin spraglede kjole, så kunne hun ikke lade være med at tænke tilbage på en bestemt hændelse. Hun gik altid frem til vinduet, når hun tænkte på den hændelse. Hun åbnede vinduet og kaldte det navn ud i den danske sommer. Det navn, som hun elskede. Erling! Erling, Erling summede rundt i hendes hoved. Og pludselig, mens hun stod og sagde Erling, var det som om, at Erling stod ved siden af hende. Erling, det glade postbud, som var kommet så tit til hende. I sine moderne racerbilsbriller. Og hun sagde til ham, som hun havde sagt dengang. Hvor er din jakke flot. Erling, der var noget af en sjov fyr, kom med en af sine sædvanlige smarte bemærkninger, der fik hende til at bryde sammen med grin. Nu ser du flot, men mente du egentlig ikke blot? Erling, den er jo rødligt. Sådan var der meget skægt, men på denne specielle dag var der lige pludselig et blik mellem de to. Et blik, som sagde mere end 1000 ord og mere end 1000 dumsmarte bemærkninger. Og lige pludselig sprang Erling ud som poet. Og han fremsagde et digt. Et digt, som sagde alt det, han følte. I kun 2 ord. Jeg brister. Ja, tak.